Mads Aagaard, du er daglig redaktør på Doxa, og derfor så er det også vigtigt, at du forstår de sager, som omhandler Doxa, og vi har desværre en rigtig skidt sag, en rigtig skidt nyhed. En rigtig lortenyhed, har du sagt. Vi er blevet anmeldt til pressenævnet. Okay. Og det handler simpelthen om en sag, som vi har liggende på vores side, altså den her historie om viralvideoen, en amerikansk kvindelig skuespiller, der går på New Yorks gader i 10 timer, bliver udsat for sexchikane 100 gange. Og der har vi så interviewet den danske talskvinde for Everyday Sexism Project i Danmark, Irene Manteufel. Manteufel. Okay. Og hun er så utilfreds med den rubrik, vi har lavet. Først så lavede vi en rubrik, det var hun utilfreds med. Og så gik Fagbladet Journalisten ind i det, og det var de også utilfredse med. Og så sagde vi, alright, så ændrer vi den. Nu har vi så ændret den, og det er så heller ikke godt nok. Altså, hvor mange rubrikker vil hun have? Nå, men altså det der er galt i den her omgang, i anden omgang, det er simpelthen, at vi har lavet en rubrik, der hedder Dansk Talskvinde. Vi bør gribe juridisk ind over for den type henvendelser, som kvinde i viralvideo bliver udsat for. Og Manteufel, hun siger, hun har aldrig sagt, at vi bør gribe ind. Hun siger, hun vil bakke op om det, hvis andre sagde, at vi burde gribe juridisk ind. Mm. Forstår du det? Nej. Altså, jeg kan se, at du virker lidt fraværende. Nej, men det er bare fordi, altså sådan på vej herhen ude på gaden, der går jeg forbi en virkelig, virkelig smuk kvinde. Jeg faktisk sige, det er i hvert fald den smukkeste kvinde, jeg har set i en uge. Og så, da jeg går forbi hende, så kan jeg sgu ikke lide at være med at råbe god røv efter hende. Og hun bliver glad, og jeg bliver glad, og sådan, det er sådan, jeg er lidt ude af den. Altså, det tænker jeg meget på lige nu. Så altså, men jeg vil virkelig gerne prøve at lytte efter. Ja. Men lige nu, der forstår jeg altså ikke noget. Nej, men der kommer i hvert fald en klage hos pressenævnet. Okay. Og det betyder, at det er noget, vi skal forholde os til. Men det er fint nok, fordi lige nu, der sidder jeg derhjemme. Om aftenen streamer jeg en masse afsnit af den tv-serie, der hedder Ally McBeal, og den foregår jo inde i retten. Så jeg har ret godt inde i lovstof lige nu. Så det er ikke bare noget med, at vi shooter op, vi tager ned i pressenævnet, så råber vi bare objection, hver gang hende der Manteufel, hun siger noget. Så... Manteufel? Ja, okay. Jamen, vi skal ikke i en retssag. Men skal vi ikke i pressenævnet? Jamen, det er bare, pressenævnet behandler bare vores sag. Vi skal ikke møde op. Så vi skal ikke... Nå, men så tror jeg ikke, jeg ved, hvad pressenævnet egentlig er. Men de tager bare stilling til, om det her det er overholder god presseetik. Okay, det var lidt kedeligt, Vixen, på den måde. Det gad egentlig meget godt lige derned og lige sådan markere. Men det er lidt vigtigt, at du forstår sagen, fordi okay. det Irene Manteufel, hun brokker sig over, det er, at vi har citeret hende for at sige, at vi bør gribe juridisk ind. Men det har hun ikke sagt. Hun har sagt, at hun vil bakke op om det. Altså, jeg vil bare sige helt ærligt, du har tabt mig, jeg forstår det ikke. Altså, hun siger, noget er for galt. Noget er for galt. Men hun mener ikke, at man bør gribe juridisk ind. Man skal ikke gribe juridisk ind. Men hvis der er andre, der siger, at man skal gribe juridisk ind. Men hvis andre siger, at man skal gribe juridisk ind. Så vil hun bakke op. Så vil hun godt gøre det. Ja. Forstår du det? Nej, altså... Det er jo... har jeg ikke ret i, at det her det er enormt kompliceret stof? Det er meget, meget svært stof. Men altså, sagen er bare... Hun synes, det er rabiat, hvis man mener, at der skal gribes juridisk ind. Så det mener hun ikke, man bør gøre. Men hvis andre mener, at man bør gøre det, så vil hun godt bakke op. Men er det så ikke også rabiat at bakke op om? Det måske. Jeg kan simpelthen ikke. Det er virkelig... Altså, men altså, er det det samme som... Altså, for eksempel i morges, der gik jeg ind på mit kontor, og der er enormt meget rod derinde. Altså, det roder helt vildt. Jeg kigger på rodet. Jeg tænker, noget bør gøres, men det skal ikke være mig, der gør det. Det er ikke helt det samme. Så tror jeg ikke, jeg forstår det. Det er mere, at du går ind på dit kontor og ser, der rodet, og så tænker du, hvis nogle andre sagde, at de mener, at der burde gøres noget, så vil du bakke op om det. Så det er ligesom, nu prøver jeg bare lige at lave et eksempel. Altså, når vi sidder på kontoret, Lasse, så kunne du aldrig finde på, altså det vil jeg jo egentlig gerne, det kan vi måske tage bagefter, men det synes jeg faktisk er noget, vi skal tale om. Der vil du jo aldrig nogensinde, man hører aldrig dig sige, jeg vil have en kop kaffe, eller nu laver jeg lige en kande kaffe. Men når jeg så laver en kande kaffe, så vil du altid gerne have en kop. Er det lidt det samme, eller hvad? Det er faktisk lidt i tvivl. Det er fordi, du havde mig sådan, jeg tror for 10 sekunder siden, der tror jeg forstod det lidt. Og nu er det sådan, nu forstår jeg det slet ikke igen. Altså, jeg forstår slet ikke, altså... Du havde den lige. Den er væk igen. Lige nu, der får jeg faktisk lidt ondt i hovedet, fordi jeg er så forvirret. Men det er også derfor, at vi har Fagbladet Journalisten til at fortælle os det. Altså, så kan de gå ind og hjælpe os, når vi ikke selv kan forstå det. Ah ja. Så har han lavet den her overskrift, nyt kulturmedie, gemte både pressenævnet og god presseskik.
Og det synes jeg bare er rigtig fedt, at de ligesom holder os i ørerne, når vi glemmer den gode presseskik. Det er godt. Men man kan sige, vi har måske ikke glemt den, vi har bare ikke forstået den. Altså, Mads, du har i hvert fald ikke forstået den. Nej, jeg har ikke forstået den. Så det, altså, måske han skal ændre overskriften til, Mads Aagaard har ikke forstået det. For jeg kan ikke forstå det. Har du den der Panodil?